Hvis I er ved at være klar dernede! Ja, ja. Jeg vil lige snakke med de unge damer. Hvis det ikke, der er vigtigere end dig. Ja, er I klar til at slås? Ja! Er I klar til kamp? Kom nu! Klar til kamp? Ja! Fremad! Modig er med jer! Fremad! Fremad! Kom så, Oliver! Betyder det, Oliver?